Jeg kan klart anbefale andre at deltage i CEO-Tube. Jeg ved, at andre ledere, ligesom jeg selv, har et stort uudnyttet potentiale i at levere et budskab klart og tydeligt. Jeg har selv oplevet, hvordan jeg på kort tid, sammen med den sparring, jeg har fået af Per, er blevet meget bedre til at levere budskabet klart og tydeligt.